0505 Der er optræk til ballade ved ishockeykamp i Herlev Skøjtehal. Da patruljen når frem, har civile betjente stoppet en mand, som har slået en af vagterne. En anden mand opfører sig troende, og betjentene undersøger, hvem han er. Det viser sig, at manden har 2 gram kokain i lommen. Hvad tror du selv? Lort er væk. Hvad? Og hvad så? Det gør det jo ikke mindre lov, mere lovligt, hvad? Okay. Får så en bøde af... Ja, det gør du. Hvad tror du selv? Helt seriøst. Bare ikke vandhold, bare en fældrik for det videre, så. De 2 mænd kan se frem til en bøde, og de får begge forbud mod at komme i skøjtehallen de næste 2 år. Hvad er det? Fik du det? Ja, derinde. På stationen gør en...